Hallo og velkommen tilbage. I dag, der skal vi spille videre på Saints Row The Third. Så, følg med. Ja. Kom her til. Oh my god. Hvor fanden har min telefonen? Kæft, det er højt. Jeg tror, vi skal have bilen. Hallo? Nå, det er F, eller hvad? Steelport. It's kinda like Bangkok. Det var E. Hvor skal vi hen? Au, for sat. Og se, hvor god jeg er til at drifte. Nå, lad os lige... missions. Map. Hvor er det, vi skal hen? Hvor er det dernede? Jeg forstår det ikke. It has GPS, right? Check your map. Call Pierce and let him know what happened. I texted him, he's bringing a crew. Whole crew? Any idea how we'll load him out? Yeah, we raid the guard. Oh shit. That's what I love about you, girl. You can't be serious. Goddamn right I'm serious. What's the problem? Getting shot comes to mind. Did you not see me flop? Oh, for Nå, ja, men vi skal hen og klare en eller anden mission. Jeg tror, vi skal hen og købe nogle våben eller sådan noget. Nej, vi skal hen og... der var politiet. Det skal jeg nok sige. Vi skal hen og... Nej, vi skal måske herhen. Åh, for satan, det var sgu ikke med vilje. Det var jo undskyld. Kæft, hvor ulækker lød. Oh my god. Okay, we need to get some more, more shit her, you know. Det er bare level 2. Okay, har vi så nok... Nå. Hvad var det, jeg skulle købe? Ja, det er også fint nok. Skal lige hen til armory. Det er også... Det her... Okay, nu... Det her, vi skal hen. Okay. Nu forstår jeg meget bedre. Oh shit. Den mission vi lige har klaret, så dropper vi jo sygt mange. Lol, så dør han bare med. Okay, for det sejt. Okay, drift. Kæft, jeg er god. Der var ikke så meget drift over det der. Okay, det er han. Okay, jeg har allerede klaret den en gang på en anden safe. Okay. Okay, kan man ikke skyde igennem? Hvordan fanden kommer vi derhen? Kill the guards. Åh, nu kan vi godt åbenbart. Før kan vi ikke. Jo, man skal bare gå ind i. I'm on a boat. Oh, for satan, kan vi skifte pistol? Vi kan skifte her. Ej, vi gider sgu da ikke den i stedet for. Ej, jo, nu kan vi finde den gamle tilbage.
Muslim altså. Jeez, look at the size of that thing. Bet that's a hell of a way to end a gunfight. No doubt. You'll hear it sound a little for this thing. Yeah, right. Wait. Hvor fanden lyder det, som om vi er ude på toilet eller sådan noget? Jeg ved ikke, om det bare... Jeg tror også, det kommer til at lyde sådan i videoen. Jeg ved det ikke. Det er sgu lidt mærkeligt alligevel. Åh, die bitch! Hallo? Hov, der er et våben. Hov. Hold your position. Så jeg skal ikke dræbe hende der. Hov. Kæft, lyden lyder altså ikke særlig pæn. Jeg havde dem der, så hvis de flyver bare ind og sådan. Okay. Oh shit. Der kommer bare flere og flere. Fuck, jeg kan løbe stærkt. Okay, der kommer vores helikopter. Okay. Der. Den er overpower. Hvad fanden er det, jeg skal skyde? Okay. Nu! Der går nok ikke sætte nogle biler. What the fuck? Hvad gør jeg? Oh my god, det er jo sygt hårdt det her. Det skulle jeg måske ikke have gjort. Åh. Ej. Det er en lorterøv. Nej, jeg kommer også til at vælge en forkert side. Okay, nu ved jeg, at man ikke skal... Gør sådan. Oh my god. Okay. Hvor vi skal hen? Vi skal over. Det ved jeg ikke endnu. Det har man bare ikke sagt. Det er også sådan der. Det er noget. Steelport. It's kind of like Bangkok's abusive father. Fuck det, Sjørne. Nå. What's up with the field boss? You don't want to know. Yeah, whatever. You know the city well? Look, I was really high the last time I was here. Just drive. It'll come back to me. What about getting a gun? Why don't you just look up friendly fire on your phone? What, and call them? It has GPS, right? Check the map. I don't know shit. Wow, that still exists? He used to hang there? That's where I used to score weed. Call Pierce and let him know what happened. I texted him, he's bringing the drift. Any idea how we'll load him out? Yeah. Oh, yeah, come on, go to the drift though. That's what I love about you, girl. You can't be serious. Well, damn right I'm serious. What's the problem? Hey, don't have a two-loss, he's gone. Did you not see me fly through a damn plane? Also, a shitty idea. Ooh, did our little reality star forget where she came from? Yeah. Kan du så? Så skal vi herhen. Here's the cash I have on me. Okay. Hvad skal vi købe? Kan man ikke købe det her? Det er i hvert fald smartphone. Vi køber en kæmpe dildo. Den koster 500. Det har jeg ikke råd til. Og det koster kun 10.000. Det har jeg. Heller ikke.
Not enough money. Lad os opgradere maskingeværet. Kan man ikke få det? Nej. Jo. Ej, vi finder... Nå, men så køber vi armor. Nå. Så skal vi ud. Hold op, jeg har ikke... Det der, det er vores fjender. Hov, hop lige ind. Ej, hold op. Hold op med at stå i vejen, det gider jeg sgu da ikke have. Vi har allerede politiet efter os, så der er op med at skyde, mand. Shit, han fløj ud af forhuden, ham der. Oh my god, det var sgu da meget nice. Okay, okay. Åh, oh, for satan. Kom så, så for satan. Hun lander på benene, mand. Okay, kan man ikke åbne den der? Jeg kan slet ikke. Det er sgu da pisse tør, når jeg skal klare den igen. Sådan noget hedder jeg bare. Bedre lige hurtigt. Hvorfor er det, det lyder så fucking mærkeligt herinde? Det lyder badeværelse. Hvor fuck er det? Hallo? Oh my god. Og det lyder af røv herinde, lyden. Jeg ved ikke om det er... Hvorfor er det egentlig, jeg kun bruger pistolen? Jeg lader den lige hurtigt. Okay. Kan I ikke bare fuck af? I really want that. Okay, skal vi lige prøve at blive attacket sådan en der? Nej, det gider vi ikke. Det er den der, vi skal bruge pistolen på, fordi det er ikke... Det er sådan nogle, man ikke gider blive attacket af. Ej, har vi fået en shotgun? Oh shit. Who is coming? Åh, oh, for satan. Jeg troede, det var hende, jeg var med. Ej, okay. Okay, lige om jeg kommer vores helikopter. It's coming there. Okay, vi skal lige klare den her mission. Stop. Jeg må ikke! Okay.
vores... Er det ikke der, hvor der kommer en kæmpe tank? Hey, come on. What did not? Okay. Come on, bitch. We need to get this done. Wait. Oh, I hit that. Come on. Hvis det går dårligt. Men jeg mindst har jeg ikke failet missionen ved at klikke på den der. Okay, kom så. Run, bitches. Åh, vi skal lige have geværet frem. Hvad er det? Skal jeg dræbe ham? Ja, det skal jeg. Sådan der. Oh my god. Okay. Jeg klarer lige den her. Ja, jeg har klaret den her, så stopper vi. Den blev ret lang. Så... Ja. Nu håber jeg, at der er nok plads på min SSD-harddisk. Okay, kom så. Come on, we can do it. Kom så. Ah, piss. Sådan der. Okay, jeg lader lidt hurtigt. Jeg skal også have dem. I think. Det er faktisk ikke særlig svært. Så længe de bare ikke gemmer sig bag noget. Oh my god. Jeg skal skynde os blive færdig. Er det en bombe? Kæft, den er stor. Hallo? Hvad laver den? Det har vi ikke tid til. Så kan I have det godt. Indtil sidste gang. Peace.